Hej Fritze. Du har skrevet en dejlig bog, inspirerende bog, der hedder Mig og mødet. Og jeg kunne godt tænke mig, at du fortalte lidt om, hvad er din baggrund for den bog, din idé med den? Min idé med den, det er, at jeg vil gerne have mennesken til at begynde at have lyst til, hvad der er, vi har fælles, og ikke hvad det er, der er forskelle. Jeg tror, vi har så ufattelig meget til fælles. Vi har det til fælles, at uanset hvilken tro og religiøsitet og hudfarve vi har, så har vi det til fælles, at vi vil gerne have mad. Vi vil gerne have en ren jord, hvor vores børn kan få mad og blive mætte, og vi ingen hungersnød. Vi vil gerne have fred. Vi vil gerne have, at vores børn skal vokse op uden at frygte for deres liv. Vi vil gerne have, at vores børn og børnebørn skal have en uddannelse, så de kan skabe sig et udkomme og klare sig selv. Det vil vi uanset hvor i verden vi er, og hvilken kontinent af jorden vi er. Det er simpelthen grundlæggende for det, at limen, det er kærligheden, der binder vores allesammens tilværelse sammen. Kærlighed er ikke bare sådan et fint ord. Man begynder at tænke over, hvad det betyder, så er det det næreste, vi har, og det er det enkleste, vi kan give hinanden. Og jeg tror, vi skal til at tage tingene meget mere enkle, og ikke være så fuldstændig fokuseret på, at den mindste lille forskel, så er det det, vi skal bruge tiden på. Vi har så meget til fælles. Det tror jeg, alle mennesker på hele jorden kan blive enige om. Det er jo det væsentligste. Begynd at finde ud af at skille. Hvad er det, der er virkelig væsentligt, hvis du har 2 minutter tilbage at leve i? Hvad ønsker du så? Hvad er det, du vil bruge dit liv til? Hvor har du fået dine inspirationer fra? Jamen, jeg har da fået min inspiration meget ved mit levede liv. Min egen erkendelse, min egen erfaring. Fordi, jamen det har jo været, som om, først så var der en evig blå himmel, hvor det jo ligegyldigt, hvad jeg rørte ved. Så lykkedes det. Jeg har været selvstændig erhvervsdrivende og lavet tøj og rejst rundt i forskellige dele af Europa. Og lige pludselig så var det som om, der kom en tårnsky på himlen, og så var det som om, der var tyfon og haglvejr. Og så tænkte jeg, det var da godt nok vildt, det samme liv kan være sådan. Og lige pludselig så tænkte jeg, de billeder, jeg har malet, det begyndte jeg at skrive. Så tænkte jeg, det hænger jo sammen. Der tænkte jeg, du godeste, det er mit liv, jeg skriver om. Så tænkte jeg, jamen, det skal jeg da have samlet. Og det tog 18 måneder at samle mine billeder, samle mine digte, samle mit eventyr og samle min erkendelse i mit liv, der både har været ufattelig smukt og gjort ufattelig glæde og ufattelig ondt og givet ufattelig smerte og sorg og sygdom. Men et eller andet sted har jeg jo fået en erkendelse af, at kærligheden er limen, der binder det hele sammen. Det er på den måde, jeg er blevet nysgerrig. Og det er uanset, om det er reinkarnation eller det er kvantefysik. Jeg tror, at ovenover det alt sammen, ligegyldigt hvilken religion vi taler om, hvilken naturreligion, hvilken videnskab, specielt fysikerne, de studerer livets opståen. Så det samme, vi taler om alle sammen. Og jeg tænkte, nu er jeg træt af at høre fantastiske bøger og læse om, hvad det ene og det andet var. Jeg satte mig i min have, og naturen er der, jeg har simpelthen fået mine største åbenbaringer. Sidde og iagttage, hvordan planten smider sine frø, og mange af dem kommer næste år. Sidde ved havet, lytte til tidevandet, se den evige cyklus, der bærer livet videre. Vi er født med det liv indvendigt. Vi har det i vores celler. Det er simpelthen ikke noget, vi har fundet ud af tilfældigt. Vi bor. Hver eneste celle er fyldt med kærlighed. Det er skabelsen. Vi er medskaber. Derfor kan vi lave fred i verden. Det er jeg helt overbevist om, og det har jeg fået lyst til at give et lille bidrag. Tusind tak skal du have, Fritze. Det er et dejligt møde.